Jeg tænkte på, om du lige vil starte med at præsentere dig selv. Jeg hedder Steffen, jeg er fra Danske Spil. Jeg arbejder som gameskoordinator, og det er mig, der har ansvaret for vores e-sports aktiviteter. Så lige til at starte med, hvilke overvejelser havde I, nu hvor I gik ind i e-sport? Ja, vi havde en del overvejelser, det gør vi altid, når vi går ind og skal finde en ny spilkategori. Vi har fuld udvikling længe, og synes det så spændende ud, også fordi det var blevet mere og mere professionelt. Og det er et af forudsætningerne for, at vi kan udbyde spil, at der er professionel tilstand, og man kan stole på resultater og starttidspunkter og alt det slags. Så det bliver overvejet noget, inden vi tager et nyt spil ind. Hvilke forventninger havde I så til det her? Altså, hvor populært det ville blive osv.? Altså, vi havde ikke de store forventninger til at starte med, fordi vi var ikke helt sikre på, om gamere også var spillere på samme måde. Havde lyst til otte og så videre. Men det, der så viser, at der har været interesse for det, der gik meget kort tid fra, at vi havde fået det på programmet til, at det blev delt på Facebook og på Reddit og alle mulige andre steder. Så vi mærkede en kæmpe interesse, og det har vi også gjort siden, for at vi så kunne udvide vores spilsortiment fra League of Legends til Counter-Strike osv. Nu har vi set for nogle år siden, der var noget, der hed XLBet. Og det må du gå ned om og hjem. Er det noget, der har påvirket jer til at gå ind i det hurtigere, eller er det noget, der har gjort noget af jeres overvejelser? Nej, man kan sige, for os der er det jo XLBet, så vidt jeg husker, satset rimelig stort på, at det skulle være e-sport alene. Og vi har jo en masse andre spilkategorier også. Vi har jo fodbold og tennis og en masse andre ting også. Så derfor, vi overvejede kun, jamen, hvad kunne e-sport bidrage med i forhold til resten af porteføljen. Og det var måske, der var nogle yngre, der kunne tænke sig at spille med, og et andet segment, end vi normalt tiltrækker hos Danske Spil. Men hvem er det så, der sætter oddsene? Er det sådan nogle eksperter, I har, eller ligger I op af nogle andre sider? Altså, vi har nogle eksperter, der ser kampene og vurderer styrkeforholdene og følger med i, om den ene eller anden spiller er med og frem og tilbage. Ligesom man gør med fodbold og alle andre ting. Så det har vi eksperter til. Nu kan vi se, at I har lavet nogle nye banner, sådan med, at der er så meget noobs, ikke forstår. Det kan vi også se på din t-shirt. Hvilke feedback har I fået på det? Jamen, vi har fået rigtig god feedback. Mange kan godt lide, at vi bruger de termer, der er inden for e-sport, og at vi laver lidt sjov med det. Og det går godt i spænd med vores egne slogans, så det har egentlig blevet taget rigtig godt imod. Og det er jo også en måde, hvor vi kan komme e-sportspillerne og gamerne generelt lidt i møde ved at bruge deres termer, i stedet for at det alt sammen er på et helt andet niveau, end det egentlig bør være. Men hvad har I ellers sådan af marketing til det næste stykke tid? Er der noget, I kan løbe sløret for? Vi kan ikke rigtig sige så meget. Jeg kan sige så meget, at vi kigger hele tiden på, er der nogle andre spil, vi kunne tænke os at få med. Og lige nu er det i hvert fald Counter-Strike, vi gerne vil gøre noget mere ud af, fordi det er meget populært i Danmark. Men Dota og StarCraft, det er også noget, vi kigger på. Og ja, der kommer helt sikkert mere fra Danske Spil, også med aktiviteter og sjov og ballade rundt omkring det i hvert fald. Vi vil ikke forbindes med gamle støde Danske Spil længere. Vi vil også være der, hvor det er sjovt, og de unge, de er også her. Men hvad er sådan jeres forventninger til selve Copenhagen Games? I forhold til sådan, hvem der kommer odds og så videre? Jamen, vores forventning er egentlig, at dem, der kommer og spiller, og naturligvis over 18, at de også synes, det kunne være sjovt at komme over i vores bod og spille på nogle af kampene. Når man alligevel sidder og ser dem, så er der mange, der synes, det er sjovt også lige at have lidt penge på det, og kunne more sig endnu mere over det. Så vi har ikke som sådan nogle forventninger til, at der skal komme x antal tusind over at spille hos os, men bare, at de kan se, at vi også interesserer os og støtter op om e-sport generelt, og at vi også godt vil lave nogle aktiviteter den vej. Nu indtil videre har I kun udbudt offline-turneringer. Har I tænkt at eventuelt gå ind i online-turneringer, eller er der for meget risiko for det i forhold til sådan noget med snyd og sådan noget, som man har set? Præcis. Altså offline, det bliver nok det, vi holder os til indtil videre. Man kan sige, at de allerbedste online-turneringer kan det være. Hvis der er nogle kval-turneringer, f.eks. til The International i Dota, eller der er også nogle store Counter-Strike-turneringer, hvor vi måske kunne overveje det. Også nogle af League of Legends selvfølgelig. Men generelt, på grund af snyd, og risikoen derfor, der holder vi os til offline, som det er lige nu. Også fordi man har bedre styr på, hvilke spillere der spiller, og der kommer ikke så mange stand-ins. Og det er jo også, det har en stor indflydelse på de odds, vi sætter. Og så lige til sidst, hvad har I så fremtidsplaner i forhold til eventuelt andre events og så videre? Jamen altså, vi kunne godt tænke os at være med igen selvfølgelig, når Copenhagen Games kommer på ny. Men ellers vil vi være interesseret i alt det, der kommer, alle de arrangementer, der kommer. Vi har ikke rigtig lagt planer for det endnu. Det er stadig sådan lidt på prøve for os med e-sport. Og hvad der interesserer, og hvad det sjove, hvad synes folk er sjovt, og hvad vi skal lave osv. Så vi holder øjne og ører åbne, og alle de store turneringer kan man i hvert fald forvente at spille på.